I aftens program kigger vi nærmere på Stein Baggers færden og gøren optagsforsyning. Vi kigger også nærmere på de faldende mælk- og brødpriser og snakker med Dansk Supermarked. Til sidst, men ikke mindst, kigger vi på den forestående myreinvasion på grundet jordimport. Vi stiller nu om til Henning. Henning, stiller om til Henning. Dag, mit navn er Henrik på Toppedam, og jeg er myrekspert. Man frygter, at den store, væmmelige myre er på vej til Danmark, kæmpemyren, som skulle være utrolig aggressiv og undskyld mig. Ja, jeg er klar igen. At den skulle være på vej til Danmark, og den skulle være utrolig aggressiv i forhold til vores egen patriotiske tissemyre. Og jeg tror faktisk, at jeg skulle have nogle tissemyre her i skovbruget. 2 sekunder. Jeg ser, om jeg lige kan finde nogen. Hvad fanden er det? Hallo, det er sgu da Stein Bagger. Hey, Stein Bagger! Jeg tror, det er Stein Bagger. Stein Bagger! TV2 Breaking News. Tilbage til studiet.